Jeg har taget Gitte Jebsen med, som er hotelchef. Joy Nielsen, som jo sidder som sådan en senior booker i konferenceafdelingen. Bolette, som er ny i konferenceafdelingen. Og så har jeg taget Rüdiger med, vores østrigske finansdirektør. Det er et godt hold, skarpt hold. God aften, mine damer og herrer. På vegne af Travel with the Nordic har jeg med fornøjelsen at byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til Danish Travel Awards. Jamen, jeg har snakket med 24. Ja, lad os lige skål. Held og lykke med det. Skål. Er du klar til at gå på scenen og sige et par ord? Har du forberedt dig? Vi er blevet enige om, da I var ude, at det er jer to, der går på. Nej, glem det. Vi passer på bordet. Hvem er det? Det er fandme ikke konference og eventkoordinator. Altså, jeg er inviteret med. Nu har vi taget vi har taget det dyre hold med i aften. Ja. Det er jo det, folk forventer. Det er dejligt at sidde og tale med 4 gode kollegaer. Men jeg er lidt nervøs, fordi at jeg er faktisk i tvivl om, vi kan løbe den her. Jeg synes, dem vi er op imod er vanvittigt gode. Jeg tænker, hvor mange gæster vi kører igennem på Alsik. Der skal ikke være mange huller i osten, for at vi ikke får den her pris. Ja. Jeg synes, og i aften, der får vi den ikke. Hold op. Hvorfor siger du sådan Det gør D'Angleterre. Nej. Prisen, den er fantastisk, og jeg vil rigtig gerne have fingrene i den. Men vi er et luksushotel på vores egen alsiske parameter med et smil på læben, service i øjenhøjde. Vi gør os umage. Har I været op og se Dybden Mølle? Skal vi smøre en madpakke? Men det er jo ikke et sted, hvor du smider nøglen i receptionen og siger, vi parkerer lige bilen, eller der kommer en bottler og kører din kuffert op på værelserne. Det er jo luksus på en anden måde. Nu skal I høre, vi skal have uddelt 8 priser mere. Der er sådan en sitrende stemning, man godt mærker, at folk de er virkelig spændte på. Og høje forventninger for vores vedkommende selvfølgelig. Hvor ligger vi henne i forhold til de andre? Hvis vi vinder, jeg tror ikke på det, nu siger jeg det bare, men hvis vi vinder, så går vi der alle sammen. Det kan godt være, at folk de hører mest om ham Jesper Koch dernede på Als. Men det er jo de andre, der også knokler røven ud af bukserne for, at det her det kan lade sig gøre. Så er vi så heldige, så tager vi den sammen. Så går vi op sammen. Og det synes jeg, der er det mindste, man kan. Den næste pris, der skal uddeles, den går til det bedste luksushotel i Danmark. Og nu skal I se, hvem rundt har rated højst i år. Igen nævnt i alfabetisk rækkefølge. Kommer her. Alsik Hotel og Spa. Og Hotel D'Angleterre. Den er svær at komme efter. Den er svær. D'Angleterre, de er... Så lad os se, om vi skal... Jeg er helt nervøs. Årets vinder. Bedste luksushotel. Det er der helt stille. Jeg kan lide det. Årets vinder er Alsik Hotel. Nej, jeg vidste ikke en skid, mand. Vi har lige vundet Danmarks bedste luksushotel. Jamen, vi har Jesper Koch, som har taget teamet væk hertil. Jeg har ikke forberedt noget til på scenen. Det må komme fra, det må komme freestyle. Hej alle sammen, og tillykke. Du må lige først fortælle Jesper, hvem vi har her på scenen. Jamen, det er nogle af de gode medarbejdere, som vi har nede på hotellet. Og fortæl lige, Jesper, hvorfor står du her i aften? Jamen, egentlig så tror jeg, at det har noget at gøre med, at vi kan lidt af det hele. Vi har lidt spa, og vi har nogle dejlige værelser, og vi gør os umage, og lidt service i øjenhøjde, og så har jeg nogle medarbejdere, som hver dag gør det bedste, de kan. Vi gør os umage, og er der for gæsterne, og det tror jeg, de sætter pris på i dag. Vi er bare glade. Og I var pris med hjem til Charlene. 1000 gange. Jamen, tak for det. Jeg er pissestolt. Altså, det er fantastisk. Det er jo et kæmpe projekt, det her, vi er i gang med nede på Als. Og at vi er et luksushotel, Danmarks bedste luksushotel, det er jo det er afstanding. Alle ansatte på hotellet, de fortjener det. Fuck, hvor er det stærkt, mand. Det er så godt. Du vidste det godt. Nej, jeg vidste ikke en skid. Nej, jeg vidste ikke en skid, mand. Kæmpe stort. Det er jo lidt målet i branchen. Det er jo det, man sådan lidt kæmper for hver dag. Efter, Altså ja. sådan, at man en eller anden dag kan stå her og sige, vi er de bedste. Ja.
Det tror jeg er altafgørende for i aften. Og det der med, at vi gør os umage, det synes jeg bare sådan... Det betyder noget. Ja. Og det betaler sig. Absolut. I dag, når man står her, ikke? Ja, og har vundet prisen som Danmarks bedste luksushotel. Ja. Det er der ikke mange, der kan sige, de har vundet. Nej, det er stærkt.